Hej og velkommen til Dragsholm Slot. Mit navn er Jeppe Follager, og jeg skal præsentere vores nytårskasse for jer. Vi har krustaden med vores krabbesalat med urter. Krabbesalaten skal bare op i krustaderne. Vi har vores lille vaffel, hvor der kommer en lille urte, mayonnaise, Robbie, og de her små ørredrop. Jeg har valgt at sætte det op på servietter, for jeg synes, det ser lidt festligt ud, og det er jo nytårsaften, så man må godt ligesom sørge for, at det også ser indbydende og dejligt ud. Det var snacken. Vi skal videre over til næste servering, som er nytårstorsken. Torsken skal bages, og i foliebakken den er kommet i, et par klatter smør på, og så en våd klud henover, og så ind i ovnen 120 grader i 10 minutter i kvarter. Men lad os se på den, når den er færdig. Til torsken skal vi have stegte grønkål. Der er grøn og rød små grønkålskud, lidt karse, en urteolie og en lille lun muslingesauce. Kålen skal steges. Det gør vi i smør. Lige brug smøren af i gryden. De små kålskud op i. Lige lad dem ligge. Salt på. Citronskal. Værsgo, stikkål, citronskal, salt og smør, intet andet. Den stikte kål ligger vi på tallerkenen lidt dekorativt. Karsen smager godt, den giver sådan lidt peberrød. Det er også det klassiske til torsken. Og muslingesåsen på. Jeg har lige givet den en tur med stavblenderen lige for at skumme den lidt op, så den ikke bliver helt flad, og vi kan jo godt lige såse og komme noget på. Og en lille urteolie. Lille torsk. Næste ret er den høbagte knoldselleri. Den bliver serveret med ristede hasselnødder, en sauce lavet på gammelknas med lidt syltet sennepsfrø, lidt vild grønkarse og kørvel. Og hvis du nu har køleskabet fyldt op med vintertrøffer, så høvl nogle af dem ud over. Nå, næste ret vi skal i gang med er hovedretten. Vi skal have passeret oksefilet, som lige skal brunes af en gang her. Jeg bruner den af i olie og smør i stegepanden, til den får en flot stegeskorpe. Lidt timiankviste på panden, det giver en god aroma til kødet, når det bliver stegt af. Og så ligesom skum. Smør lidt hen over det et par gange. Kødet skal lige en tur i ovnen i 5 minutter, inden det skal ud at trække. Hurtigt stik af på en pande med lidt smør, og så ind i ovnen 120 grader i 5 minutter, og ud at trække det samme. Der kommer lidt grillet lammefjordsporer og gulerødder. En lille oksesky-sauce. Og lidt sennepsalatblade. Velkommen. Til dessert, der har vi gjort det nemt for jer. Vi har lavet denne fantastiske dessert med hvid chokolademousse inden i en lille gelé af solbær, overtrukket med en hvid chokoladeglaze, lidt krystalliseret hvid chokolade og tørret solbær.
Og til kl. 12 er der selvfølgelig kransekage. Det var alt, hvad vi havde at byde på. Jeg håber, I vil give jer i kast med det. Vi har gjort, hvad vi kunne for at gøre det så enkelt og så nemt for jer som muligt. Så nu er ikke så meget andet end at sige godt nytår fra Dragsholm Slot. Pas på hinanden, og så ses vi i 2023.